Sparkassen Ballen, Hallen, hvor vi er til LAN-fest. Så jeg kom godt nok i går, onsdag aften, klokken sent. Og ja, har været her i nat, og så giver vi den gas. Så, og hernede bagved, der kan I se, står han der og spiller smart. Det går helt ærligt. Hej! Han spiller stadig smart.